Der var engang en lille mis. Den var knap et år gammel, da sagde dens mor. Hør, min lille mis. Nu herefter må du slikke dig selv, ligge ene og selv sørge for din føde. Til jeg får nu snart meget små misser, og så må jeg sørge for dem. Ja, mor, sagde lille mis. Slikke mig selv, det kan jeg nok. Ligge ene, det kan jeg også. Men jeg har ikke lært noget, hvorved jeg kan fortjene føden. Jo, vist har du, svarede den gamle. Jeg har jo selv lært dig at fange mus. Ja, det er også sandt, sagde lille mis. Lille mis, der for første gang ud for at prøve sin lykke. Det var ud på eftermiddagen hen imod aften. Den var lidt beklemt om hjertet, fordi den skulle sørge for sig selv. Hvor skal jeg gå hen? Spurgte den sin mor. Ned i gården, svarede hun. Lille mis gjorde nu så og traf væselen, der sad på kanten af mødingen og slikkede sig om sin mund. God aften, væsel, sagde lille mis. Tak, svarede væselen. Og hvad vil du her? Jeg vil fange mus, sagde lille mis. Jeg skal nu sørge for mig selv, og min mor mener, at jeg kan nok få føden derved. Det ser galt ud, sagde væselen. Der er alt for mange om den bestilling. Du gjorde bedre i at vælge noget andet. Til der gives kun få mus i verden nu om stunder. Jeg har ikke spist noget den hele dag før nu, da jeg fangede en lille mager mus til aftensmad. Den lille mis blev bedrøvet og gik ind i laden, hvor den traf uglen, der sad oppe på den øverste bjælke. God aften, mit kære søskende barn. Hvorledes går det dig? Ikke just så grumme godt, svarede den lille mis. Jeg skal fange mus til min føde, og man siger, der kun er få mus i verden, og mange, der skal leve af den. Ja, der har man ret, sagde uglen. Jeg har siddet den hele aften, og ikke mærket så meget som en raslen i halmen. Der gik lille mis hjem til sin mor og fortalte hende, hvorledes det var gået. Du skal dog ikke komme til at gå sulten i seng, sagde moren, da hun havde hørt fortællingen. Mens du var borte, fangede jeg en lille mus til dig, for jeg tænkte, at det nok kunne gå dig således, som det gik. Lille mis spiste nu musen, og moren vedblev. Du skal ikke være for knyt, min lille mis. For da jeg skulle begynde, gjorde man også mig angst og bange. Men jeg fandt dog hver dag så meget føde, som jeg trængte til. Og det vil du også finde. Nu kan du blive hos mig lidt, og så i morgen, før sol står op, gå ud i marken. Der er mange mus, og ikke så mange til at leve af dem. Lille mis fandt sig nu trøstet og blev hos sin mor. Thank you.
hang der dukperler på hvert et strå, og lille Mis rystede sine fødder af til, til den kunne ikke lide det våde. Her traf den på reven, som gik frem og tilbage og knurrede og skældte og ikke lagde mærke til noget. Så vred var han. Hvad er der sket, kære herr Mikkel, siden du tager sådan på vej? Spurgte lille Mis, ganske ydmyg og bange. De skændige kraver, råbte reven. For nogle dage siden fandt jeg en muserede med 6 unger i, og da jeg syntes, de var for små, der lod jeg dem blive. Men nu har kraverne stjålet dem fra mig. Havde jeg dog bare taget dem straks, havde jeg dog bare... faldt vel ikke altid lige mange, men dog nok til at leve af. Så da den blev stor, lærte den også sine små misser at fange mus.